Hvad sker der ved en fission? Man skyder en neutron ind i en urankerne. Den spaltes. Det frigiver energi. September 1941. København. Her står jeg. Han kommer med tog fra Berlin. Et civilt jakkesæt imellem alle SS'erne i skræddersyet sort. Tag hjem til Tyskland, Heisenberg. Kald dine kolleger sammen og sig til dem, at efter min bedste overbevisning, at det at udstyre en morderisk galning med et avanceret instrument til massemord en, hvad skal jeg sige, en interessant tanke. En uge mere. 14 dage mere. Det var alt, hvad vi behøvede. Vi havde næsten nået den kritiske masse. Og når alle vores øjne er lukkede, og selv gengangerne er borte, hvad bliver der så tilbage af vores elskede verden? Vores knuste og skinnede og elskede verden.